Her ser vi en 46 sedan. 320i M52 fra 99. Med dobbeltvaners. Farvekoden på den her bil er 668 Black 2. Indvendigt har vi en fin stofkabin. Ret med farpilot. Fin todinradio. Vil du se mere til den her bil, kan du se den på schmidtmann.dk eller ringe til os på 74 49 11 80.